Og velkommen til min kanal. En af mine svenske yndlingskager er Kladdkakan. Også kendt som verdens bedste chokoladekage blandt mine venner. Det er en virkelig svampet, lækker chokoladekage, som ikke tager særlig lang tid at bage og bare er rigtig nem. Og jeg tænkte, jeg skulle vise, hvordan jeg har bagt den. Selvom Kladdkakan har et lidt sjovt navn, så minder processen fuldstændig om, hvordan man laver en almindelig chokoladekage. Så først skal der smeltes noget smør. Og så skal der piskes noget æg og sukker luftigt. Smøret har smeltet, så jeg kommer lige det her i og pisker det hurtigt sammen også. Den her kage hedder jo Kladdkaka, som måske ikke rigtig giver noget mening på dansk, men på svensk så bygger det på det ord, der hedder kladdig. Og jeg var faktisk lidt i tvivl om, hvordan man oversætter kladdig. Men ifølge Google Translate, så ville man på dansk sige klistret. Og det synes jeg måske ikke sådan matcher helt. På engelsk siger man smudgy. Men det er i hvert fald en super svampet kage. Og det bliver den, fordi nu, hvor man skal tilsætte resten af ingredienserne, altså mel, kakao, salt og vaniljepulver, så springer man over bagepulver. Bagepulver er jo det, der gør, at kagen hæver og bliver større. Og når man ikke har det med, som jeg ikke har nu, så bliver den jo netop kladdig. I stedet for at komme ingredienserne direkte ned i dejen, så kommer jeg dem i sigten. Og så sigter jeg det i bare, så at der ikke er nogen store melklumper. Kagen skal ned i en springform, som jeg har kommet noget bagepapir i. Det er jo lidt sjovt, fordi det her er en af mine svenske yndlingskager. Sammen med kanelbullerne, som jeg også elsker. Og lige præcis som kanelbullerne, så har selvfølgelig Kladdkakan sin egen dag. Vi elsker kagetema day i Sverige. De er tit opfundet af sådan mel og sukker og mælkproducenter, bare for at få os til at konsumere mere kager. Og selvom jeg ellers ikke er sådan det største fan af de der dage, hvor vi bare skal købe flere ting, så kan jeg ret godt lide kagedag. Og Kladdkakans dag er den 7. november. Og det skal selvfølgelig fejres med masser af kage. Kagen skal bage i sådan 18-20 minutter ish. Og hele pointen med kladdkaka, altså en kladdig kaka, er jo, at den er klistret eller svampet, eller hvad man nu vil. Så når man tager den ud, og man tænker sådan, ah, den ser ikke helt bagt ud, så er det ligesom det skal være. Så ikke lød den bage for længe, for så bliver man bare tør og kedelig. Den er færdig, og der findes jo flere måder at spise kladdkaka på. De fleste gange, hvor jeg laver den her kage, så spiser jeg den rimelig hurtigt, uden at gøre mere ved det, fordi den smager så godt. Men den her gang, så tænkte jeg, at jeg skulle gøre mig lidt umage, så der kommer en lille smule flormelis på toppen. Jeg har læst på nettet, at svenskernes foretrukne måde at spise den her kage er, og det er sikkert en meget uvidenskabelig undersøgelse, skal jeg lige tillægge, men det er i hvert fald 1. flødeskum, 2. vaniljeis, 3. frisk frugt. Og jeg forestiller mig, at danskerne også vil synes, den smager helt vildt godt med noget creme fraiche til. Uanset tilbehør, så er kagen virkelig lækker, og opskriften ligger selvfølgelig nede i beskrivelsen, og så ligger den også på min blog, Frøken Kresen, så der kan du også tjekke den ud. Vi ses! Hej då!